Hvis du ser en skummelette i din skov. Hvis du ser en skummelette i din skov, skal du ikke være bange, han vil bare sanke svampe, hvis du ser en skummelette i din skov. Altså, det skulle da godt, jeg ved, at jeg er tæt på en kaserne, eller så skulle da, jeg troede, der var brudt krig ud. Men alt er fint, tror jeg. Jeg har snakket med min mor i dag, og hun har ikke sagt noget, så jeg regner med, at alt er ok. Og så kan det godt være, at det er lidt køligt om morgenen efterhånden, hvilket egentlig ikke gør noget. Men vi får også varmen igen, når man skal igennem det her for at komme ud. Så det skal sgu nok blive en god dag alligevel. Når skoven er nemmere at gå på end vejene, så hellere lige trække over en stamme i ny og næ. Men jeg skal den vej. Og så kommer jeg forhåbentlig ud på noget vej. Og så kommer jeg til en lille by. Og så kommer jeg på en sidevej til motorvejen via Baltica, som jeg ikke gider på. Den er sikkert god, hvis du er i bil på cykel. Not so much. Men Google mener, at det er en god idé at gå på den vej på gode ben. Nogle gange. Og fandme lidt stor gang, Johan. Nå, hovedvejen er lige deroppe. Så det er enten at fortsætte i det her, som ærligt talt er meget hårdt. Eller at gå op og cykle 1 kilometer på det der, og så kan jeg cykle fra på en asfaltvej. Så jeg tror, jeg cykler op på hovedvejen, desværre. For de kører fucking stærkt deroppe. Men der var en rimelig god, bred cykel. Det var så ikke en cykelsti, men en nødspor eller et eller andet, de går. Så jeg tænker, at jeg ligger op og kigger. Og håber, at jeg ikke dør. Skal det ikke være målet for i dag, tænker jeg. Ja, jeg dør ikke i dag. Så er det godt, jeg kørte op på hovedvejen. Nu mødte jeg lige ham, Hayden fra Yorkshire. Vi stod lige og havde en snak. Det var sgu nice. Nå, de veje jeg gerne vil med, de er åbenbart lukket. Så det ser ud til, at jeg skal ud og køre på den store hovedvej i noget tid. Fordi der er ikke andre veje. Altså det er sådan helt vanvittigt. Alt fører, ja, indenlands og... det synes jeg er nederen, fordi de kører så stærkt derude. Men der er jo en fin cykelsti derude, og nu mødte jeg lige ham der, og han cykler bare på den. Men fuck, jeg synes det er ubehageligt. Og det kan godt være, at det er bare mig, der er en us. Men det er jeg sgu lidt presset over, kan jeg godt mærke. Men klokken er ved at være mange. Jeg er 11. Og jeg er bare overhovedet ikke kommet nogen steder. Jeg har cyklet 8 kilometer på 2 timer. Så det er bare super. Nå, mit forhjul er lige inde at blive fikset. Fordi der er kommet en masse fugt ind, og det gør, at det siger de der klang-klang-lyde, som et baghjul også sagde. Så han skal have replaced something. Ja, og det tager lige 1,5 time, så jeg spiser frokost her. Men det var da godt, jeg lige fik kigget på det, fordi det skulle blive nogle mudrede dage de næste par dage. Men der er et fint museum her, så det kan være, jeg kan finde nogle souvenirs. Så kigger jeg lige rundt. Så må jeg spise. Nå, super fin fyr. Han ordnede lige lidt forskelligt. Jeg fik blandt andet sådan en ny dimmer på hernede. Ja, så er det fint, at jeg fik fyldt mit vand op og sådan noget. Ja, og det gav jeg 15 euro for. Så det skulle lige til at overkomme. Nu kører jeg, så håber jeg ikke, at jeg får brug for mere. Men han sagde godt nok også, at det var ikke lige den cykel, han ville have valgt til at tage på et langt cykelrejse på. Så ved jeg det til en anden gang. Men til gengæld fik jeg også flotte klistermærker med. Og en ny dimmer til min halskæde. Vi ser klistermærker. Nej. Så. Der er ikke noget så skidt. Der er ikke noget, der er så skidt. Det er ikke godt for noget. Hold da kæft, man. Det er jo næsten som at bag Polen, det her. Men det her vej her har ikke savnet. Og i sådan kæmpe
afskovningsområde. Jeg er faktisk ikke sikker på, at jeg må være her. Men der gik en vej igennem. Så nu prøver jeg. Jeg kunne ikke se nogen mennesker. Og så snakker vi ikke mere om det. Der var en mand med en traktor, der læssede en eller anden form for tørv på. Så jeg kiggede mig bare forvirret rundt. Hov, må jeg ikke være her? Upsi. Ej, jeg er nu bomben lukket her. Den må jeg hellere gå under, så jeg hurtigt kan komme ud herindefra. Jeg er bare en dum turist. Så jeg skulle komme tilbage til Østersøen. Og det er dejligt. Det bliver en meget, meget kort dag i dag. Faktisk den korteste på hele turen. 59,54 km. Det korteste jeg ellers har kørt, det er 60 km. Ja, og det er af flere årsager. Jeg skulle have haft en kort dag i går, og det fik jeg ikke. Og det i dag her for morgenen af, der var jeg jo så ved cykelmekanikeren. Og så kom jeg først rigtig afsted, der er klokken 1:30 eller sådan noget. 1:30. Ej, det var nok været mere end det. Eller mindre end det. Den er 2:15 nu. Og jeg havde fundet det her sted på Google. Som er et rekreationssted. Hvor man kan være gratis. Så der er også en masse andre. Og der er et omklædningsrum der. Man kan gå ind og bare stå helt privat. Men ja, man må sove her gratis. Så det tænker jeg, at jeg gør i nat, og så kan jeg komme ned og få badet i Østersøen. Fordi jeg kommer nok til at skøjte lidt væk fra Østersøen efter det her. Men det kan jeg fortælle om, mens jeg spiser aftensmad. Nu vil jeg ned og bade. Yay! Så, nu er jeg nede og bade. Og få noget aftenmad. Og snakke med min mor. Og få kigget på et kort. Og hele vejen her op langs Letland og også op til Estland, op til Tallinn. Der går der A1. Og den bliver så til en motorvej i Estland. Og den gider jeg bare ikke køre med. At GPS'en vil bare have mig derud hele tiden. Jeg er ved at gå amok. Så jeg tænker, jeg faktisk skal lidt væk fra den, så jeg ikke hele tiden bliver lidt ud på den. Så jeg tror, at det her det nok bliver det sidste, jeg lige får at se Østersøen for nu. Jeg skal bare væk fra den der motorvej der. Det er simpelthen... der er nogle af de andre, jeg har mødt faktisk 3 bikepackere i dag. Jeg har snakket med 2 af dem. Og den ene af dem, jeg snakkede med, han var sådan, at han ville hellere køre på den, end han ville køre på de der små veje. Og det fatter jeg bare ikke, han tør. Bilerne kører så stærkt. Det er ligesom at køre i nødsporet på en motorvej. Det er vanvittigt. Jeg gør det ikke. Så ja, i morgen. Okay, min tur gennem Letland, den er bare sådan... den snor sig ligesom de små vandløb i Litauen. Det er så fint. Og så når jeg forhåbentlig op til Tallinn på en eller anden måde her i løbet af ugen. Nu er det torsdag i dag. Så jeg tror egentlig først, jeg når der op sådan søndag-ish. Men jeg vil jo gerne have, at jeg så sover uden for Tallinn dagen før, så jeg bare kører igennem Tallinn direkte op til færgen. Og så til Helsinki. Det tager kun 2 timer den færgetur, så det er ligesom Molslinjen. Molslinjen. Så det er bare dejligt. Og så bare ud af Helsinki igen samme dag. Ja, så det bliver en gang i næste uge, der er simpelthen bare i Finland. Så nu skal jeg bare i morgen regne med at krydse grænsen til Estland. Og så tager det lige nogle dage. Så jeg skulle bare videre. Jeg føler nærmest ikke, at jeg er nået at se noget af Letland heller, ligesom jeg havde med Litauen. Jeg synes, det gik for stærkt. Og Letland, jeg har ikke engang rigtig prøvet at få noget at spise, så hvis jeg kommer forbi en restaurant i morgen, så bliver jeg nødt til at spise noget, et eller andet lettisk, bare så jeg kan sige, at jeg har fået noget mad. Det eneste ord, jeg har lært at sige på lettisk, det er sveiki, og det betyder hej. Det er også meget cute, synes jeg, sveiki. Ja, men så det er simpelthen bare det, der sker. Ja, så nu håber jeg ikke, de der unge drenge, der er her, de larmer alt for meget. Og så tror jeg faktisk, at jeg tager mine ørepropper et eller andet sted. Jeg kan i hvert fald ikke finde dem. Med disse ord vil jeg få skrevet i min dagbog og få... Ja, gjort klar til at komme i seng lige om lidt. Så det vil jeg bare gøre. Vi ses i morgen.